Så når det begynder at gå lidt bedre på aktiemarkedet, derfor er der nogle af mine aktier, som er steget i værdi her. Så i den her video der kommer jeg selvfølgelig bare til at åbne fuldstændig op for min aktieportefølje. Og så kommer vi selvfølgelig også til at kigge en lille bitte smule på min krypto. Der er ikke særlig meget at kigge på her. Men det er også lige min NFT og sådan til sidste video. Så hvis du gerne vil præcis vide, hvad jeg holder i min portefølje, og gerne se den nye aktie, ja du hørte mig, jeg har købt en spritny ny aktie ind til min portefølje, så send lige med her i dagens video. Jeg tænker bare, at vi springer direkte ud i det. Jeg har to depoter herinde. Det ene det er min fonde, og det andet det er min enkel aktier. så vi starter inde på Nordnet på Thomas Hartimer Fonde. Og de to, jeg altså har, det er Danske Invest Global Index og et Spar Index i Merchant Markets. Det er grunden til, at jeg har det øverste her. Det er bare for at få noget bred eksponering i hele markedet, mere eller mindre. Der er mange amerikanske tech-virksomheder, der er med her, og i Sparindex Emerging Markets, der er det fordi, at jeg ikke gider at bruge tid på at forholde mig til, hvilke virksomheder, der findes i de her emerging market lande, og derfor har jeg bare købt en bred fond op her løbende. Det er en del af min månedsopsparing, så der ryger 3.100 kroner ind, tror jeg, hver måned cirka. Du kan se lige nu har jeg 3.200 stunder, det er fordi at øh, om et par dage der bliver der trukket, og der bliver købt aktier igen herinde, så den står bare og, og hygger sig lidt. Øh, jeg har et urealiseret afkast på øh, 4% på samlet af de her to her, hvor Emerging Markets det er den der har været hårdest ramt, kan du sige. Ikke? Så, så samlet er jeg nede med ca. 600 kroner på de her fonde. Men det her er vidt lidt ekstremt langsigtet investering for mig, så det får bare lov til at stå og hygge sig lidt. På min enkelte aktie inde, der har jeg 900 kroner jeg kan hygge mig for, en, en bytur, det bliver nok en lidt skravet bytur måske, men der er altså en anelse penge at købe for, og så har jeg selvfølgelig med for 62.000 kroner herinde. Der er altså blevet købt op i Meta Platforms, FL Smith, Danske Bank, og så den nye her, den nye ankommende i porteføljen, Oran Energy, jeg har snakket meget om den på kanalen, det er altså en, øh, det er altså en energiaktie, som er gået fra at være øh, fuldstændig kulsort øh, og ligesom beskæftiget sig rigtig meget med olie og så videre. Og de vil altså gerne lave et, øh, et grønt skift, derfor faldt aktiekursen fuldstændig sindssygt meget fra cirka sådan noget kurs, jeg kan lige hurtigt det at vise jer det, så faldt den altså fra øh, sådan noget kurs øh, 400, hvis jeg lige tager øh, i år her. Fra kurs 480 har den været på, den har faktisk været på 486, til at ramme kurs 7, og den er så altså listet på den svenske børs, i øjeblikket er kursen på de her 25, og det er sådan cirka, jeg tror jeg købte ind til kurs 26 eller sådan noget øhm, Og de sidste øh, tre måneder her, der er den altså steget med 76%, og jeg har mange, i næsten af mine videoer har jeg og snakket om den, og nu bliver jeg simpelthen bare nødt til at købe den Fordi at øh, jeg har altså en, en idé om, at, øh, at den kommer til at stige endnu mere, selvfølgelig skal jeg altså lave altså research, det er ikke nogen anbefaling men der er bare nogle rigtig spændende ting her, og hvis de, de, har budt på en vindmøllepark og så videre, hvis det her ligesom går igennem, så tror jeg altså på sigt, at det måske kunne være en eller anden form for, for, det samme, som vi så for nogle år siden med Ørsted, som jo også var igennem den her transformation fra sort energi til mere grøn energi. Så bare en lille, en lille hyggeaktie, du kan overveje og tilføje til din egen liste her. Så er der Lundbæk, den danske medicinaktie, så jeg også har lidt medicin i min portefølje. Er det en aktie, jeg er ekstremt glad for? Nej, det er det faktisk ikke. Men lige nu, der kommer jeg til at beholde den, fordi at jeg håber, den kommer til at stige værdi igen. Nederst har vi Kandidaten, den værste aktie, jeg nogensinde har købt. Ja, yeah. Offersheim, dansk Biotech selskab det er gået ekstremt dårligt for dem. Den er begyndt at stige en lille bitte smule, men altså, den ligger rundt på kurs 1,2 cirka, og jeg har købt til kurs 25 måske, eller sådan noget. Nej, det kan jeg se her, kurs 32 har jeg købt, øh, næsten. Så jeg, jeg har tabt øh, lige omkring øh, små 10.000 kroner, 9.669 kroner har jeg tabt på den her aktie så so far om den nogensinde kommer op igen, jeg håber, men jeg tror virkelig, der er lange udsigter, hvis den nogensinde kommer derop igen. Hvis vi bare lige tager en kort status på dem her, så Meta Platforms, der er altså nede med 50%. Jeg har købt til kurs lige 192, og den er altså under kurs 100 nu. Det er den, fordi at de har fået nogle seriøse tæsk, efter de fremlagde regnskab. Og øh, så er det sådan i, i markedet i øjeblikket, når der bliver fremlagt regnskaber, og det ikke ser ekstremt positivt ud på techmarkedet, øh, så har investorerne altså en tendens til hurtigt at sælge, og det får jo aktien til at falde. Og så er der flere og flere, der begynder at så tvivle omkring deres indtægtspotential, altså hvor mange penge de rent faktisk kan tjene på det her metaverse, som de snakker så meget om. Altså forretningsmodellen, hvordan skal, skal det være noget brugerbetaling, skal det være reklamefinansieret osv. Så så jeg synes stadig det er en spændende aktie, men jeg medgiver også, at det afhænger meget af, hvad de har tænkt sig at gøre med hele det her meta world osv., før at at den på sigt kunne rejse sig igen. F.L. Schmidt, det var faktisk mit bud på en, en dansk, hvad det, cement- og minevirksomhed, som også, hvad hedder det, går fra, kan du sige, sådan lidt mørk eller lidt sort energi, til i 2030 vil de i hvert fald selv gerne være fuldstændig CO2-neutrale. Jeg tænker, at det er sådan en hyggeaktie, der kan ligge i min portefølje mange, mange år. Så er der Danske Bank, en aktie, som jeg har været rimelig træt af, men som faktisk har klaret sig ekstremt godt. Den er steget med 25% de sidste par uger her, og det er den faktisk, fordi, for sådan sindssygt, Grunden til den er stedet, det er fordi, at det nu er kommet frem, at de skal betale næsten 15 milliarder tilbage på grund af en hvidvaskssag. sag. Øhm, men grunden til den så stiger så meget, det er fordi, nu ved investorerne, hvad det er, altså hvad beløbet er på, hvad den er bøde er på. Øhm, og det har så fået Danske Bank også til at lave nogle helt nye omstruktureringer af en virksomhed, der er masser, der bliver fyret osv. Jeg håber, at det endelig er nu, hvor at det kan slutte med alle de her møgsager for danske banker, så altså rent faktisk bare være en ordentlig bankforretning. For det er ligesom det, jeg købte den ind for. en -in Energy herovre, der har jeg tjent 22 kroner. Så det kan godt være, at jeg bare skulle sælge den afsted, og så sige, at nu er jeg økonomisk uafhængig. 22 kroner, det kan man komme ret langt for. Nej, øh, men altså, det er jo som sagt en, en jeg, jeg, tror på, og en, jeg kommer til at holde fast i noget tid. Øh, om det er sådan en, du ved, at jeg gerne vil holde 10 år, der tvivler jeg måske lidt det kunne måske godt være sådan en, jeg har købt med velviden, at der måske er rimelig høj risiko i den, men også bare for at følge den lidt tættere. Lundbæk hernede, det var som sagt den, jeg ikke var ekstremt glad for, medicinwise, Jeg synes, de laver nogle fede produkter, øh, og så videre, og jeg synes egentlig, det er okay. Ledelsen, den måde, de har valgt at splitte aktion op på, er jeg ikke ekstremt fan af. Det kan jeg bare ikke gøre så meget ved, når jeg er var aktionær i, i, virksomhederne. Og så her nederst Offersheim, som øh, ja, I nok kender alle sammen historien til. Det går ekstremt dårligt for dem. I forhold til min NFT'er her, jamen så inde på den her Magic Eden side, der har jeg altså en value på 4,07 Solana. Det svarer roughly til 1.500 kroner eller sådan noget. Men så har jeg altså også to af de her, som er en anelse oppe i værdi. De er på 1,5... 1,4 ja. Og dem har jeg som sagt to af. Så hvis man lægger det sammen, så har jeg nok cirka samlet for 7 Solana, som ja, roughly er de her... Hvad er det? Det er måske en... 223 2500 måske på en, på en rigtig, rigtig god dag. Så har jeg selvfølgelig også nogle over på OpenSea, som er den anden platform her, hvor jeg handler NFT'er. Og til de af jer, der sidder og tænker, at NFT'er er det dødt, der er ikke nogen store virksomheder, der går ind i det. Så vil jeg bare fortælle jer, at uh, Has, Haas, altså det her hvad hedder det, Kevin Magnusens Formel 1 racerhold, de har netop annonceret, at de kommer til at lave et samarbejde med netop OpenSea omkring en ny NFT-kollektion. Så den glæder mig ekstremt meget til at se hvad den ligesom gør og så videre. Men det er bare så du ved, at der sker stadig noget på NFT-markedet, selvom vi godt kan være enige om, at det ikke er lige nu, markedet topper i forhold til for bare måske et års tid siden. Dem jeg gerne vil vise dig her, det er de her Lacoste-NFT'er her. Jeg har de her to, som er profilbilleder fra mine NFT'er, og så har jeg de her to, som ligesom er mine adgangsbilletter til alle mulige forskellige ting, som Lacoste har tænkt sig at gøre i det her... Ja, altså omkring deres egen NFT-kollektion. Lige nu er det sådan, at der er noget helt specifikt af kosttøj, som de har lavet til den her kollektion, som du kun kan købe, hvis du har den her, hvad hedder det, NFT i din wallet. Og øhm, bare lige, øh, altså måden det ligesom fungerer på, det er, at øh, du ligesom har en NFT, så kan du være med i et lotteri, og hvis du bliver udtrukket, så kan du få lov til at købe et af de her produkter fra Lacoste. Og det er nemlig sådan nogle ting, jeg håber på sigt, flere store virksomheder gerne vil gøre. Altså det her med, at en NFT rent faktisk får en eller anden form for fysisk værdi, og det så skal være et, et, du ved, en lotteri, hvad end det skal være, det kunne også være, at man kunne blive inviteret til nogle modeshows med Lacoste, eller altså alle mulige ting, eller man kunne få en 50% rabatkode en gang imellem til deres webshop, eller et eller andet, som ligesom er noget unikt for dem, der ejer en NFT. Den måde tror jeg rent personligt, at man skal tænke NFT'er i, sådan så det altså er en virtuel billet, eller et eller andet, som man kan bruge øh, ude i den virkelige verden også. Værdien på de her, de er omkring 0,05. Jeg har to af dem, så den er på 0,1 Ethereum, og det er cirka det samme på øh, de her to, øh, hvad hedder det, Lacoste NFT'er, de her to her. Så samlet 0,2 Ethereum, som svarer til 2-3.000 kroner eller sådan noget. Så det er ikke, fordi jeg har særlig mange penge. Jeg har måske samlet for en 6-7.000 NFT'er, men det er også bare, fordi jeg synes, det er et meget spændende marked, og egentlig fordi jeg gerne bare vil prøve, af her. Så det er bare lidt for mig sådan lidt uh, lidt hyggepenge, jeg uh, trader mig for her. Det var altså både mine aktier og mine NFT-kollektioner her. Jeg har ikke valgt at vise dig mine krypto, fordi der er virkelig ikke særlig meget. Der er et par enkelte coins, jeg har købt op i, og dem uh, snakker jeg om altid på min stream. Det er Ripple, og det er Solana, og så er det Ethereum, og det er de tre, som jeg faktisk uh, har. Og uh, ja, jeg tror, jeg samler ham med de på 2-3.000 kroner i øjeblikket, fordi jeg har brugt nogle af dem til NFT'er. Så jeg tænker ikke, det giver mening at, at vise dig det her. Jeg håber, at du synes, det var fedt, og at jeg åbnede helt op for min portefølje her. Jeg synes i hvert fald, det er fedt at lave de her videoer og vise jer den måde, som jeg investerer på. Der er ikke nogen, der siger, at det er den rigtige måde, eller heller ikke nogen, der siger, at det er den forkerte måde. Men øhm, ja, jeg synes, det er fedt, og jeg elsker at følge markedet på den her måde i hvert fald. Som sagt, tusind tak for at se med. Hvis du kan lide den, så fyr den et kæmpe, kæmpe like. Husk at subscribe til kanalen og del den her video med alle dine venner, som måske også er aktie- og investeringsinteresserede. Så hjælper du mig og kanalen med at komme meget bredere ud, og vi kan få langt flere ind i det her community her. Tak for at se med, og ja. Øh, yeah. Så må du have det rigtig dejligt, til vi ses i min næste video.